Hej alle sammen. Om 9 sekunder, så skal vi have været i gang med sådan noget her. Det er Survival Games. Ja. Og ja, jeg tager selvfølgelig ikke til, fordi at, det gør det meget sjovere. Så. Og vi dør sådan set aldrig. Om 1 minut. Der skal være nakket. Og indtil videre, så skal vi bare stå i vejen for folk. Like a boss. Ja tak. Hvad laver du? Nå. Ham er hernede, Daniel. Ham skal vi stå i vejen for, det bliver sjovt. Fedt nok, jeg fik 3. Vi spørger ham lige om team op. Og så, ja, fordi at jeg har hack. Og nu er bare alle sammen. Ja, hvad er vigtigt at sige? Vi får bare alle spørg, hvis han spiser, så du dør. Okay, nu dør han, prøv at se. Haha! You just die. Sådan. God, jeg tror han skyder mig. Det gjorde han. Nej. Altså, nu kan det i hvert fald ikke ramme mig. Og jeg kan se, at jeg godt hoppe dernede. Altså han irriterer mig virkelig. Han siger hej til mig og alt muligt. Det er virkelig fornærmende. God, ikke nu. Se hvad der står til mig. Ja, det er fandme også. Det er min lillebror. Ha! Max han er sgu.
Nej, det skal du. Se, nu kan det i hvert fald ikke gøre noget. Okay. Han rammer. God.